slik-quizzen. Ja. Her i denne quiz vil vi finde ud af, vil vi spørge jer om slik. Så skal vi være klar på de mest mærkelige spørgsmål. Okay. Ja, okay. Okay. Nu, hvad er der i denne lakrids? Jeg har det. Ja, dig, orange pige. Jeg tror faktisk er sådan lidt kål i. Nå, det var det ikke. Hvad tror du, lille Besse? Jeg tror, der er hesteblod i. Ja, rigtigt. Et point til Besse. Besse. Okay. Er dette tingest slik? Mig, må jeg spørge? Ja, Besse. Ja. Nej. Ej, for fanden, hvor er der dumt noget. Altså, jeg er lige ved at gå hen og tage min Ferrari og køre hjem. Nå. Dig, orange pige. Jeg tror, det ikke er slik. Det er rigtigt. Det står 1-1. Næste spørgsmål. Hvor kom ham, der opfandt vitamin fra? Mig. Ja, Bess. Skotland. Nej. Mig. Hvad? På Nunuland. Nej. Ej, hvor nederen. Det var Det er min dum vært. England. Nå, jeg skulle også et dumt land. Nå, de skulle alle sammen slik. Er dette et stykke slik eller en plastikting? Mig. Ja. Ja. Jeg tror, det er metal. Så er det en kondom. Nej. Så tager jeg. Ja, hvad med dig, orange pige? Jeg tror, det er en Pinocchio-kugle. Ja, bare en lang udgave. Flot. Ja, her ser vi Her ser vi 4 ruller med et eller andet noget. Hvad skal det forestille? Bette, hvad svarer du? Jeg tror, det er et bildæk. Ja, nej, ikke helt. Ja. Jeg tror måske, at det kunne være en vante. Nej. Svaret er Jeg tror, vi går videre. mand. Ja, nu tror jeg, at vi går videre til næste spørgsmål. Ja. Nej, det er slik, der ligger der. Det er lige noget for mig. Må jeg tage det? Ja, det skader vist ikke, hvis du tager lidt. Nå, vi går videre til næste spørgsmål, som er følgende. Ja, hvad er der i vingummier? Hvad er det, der gør, at vingummier kan strække sig? Mig. Ja, Gelatine. blandt andet. På bonunokød. Nej. Mig. Ja. Grisekød, eller nej, griseører. Ja, rigtigt. Godt. Giv et sådan. Ja, jeg ved det, jeg er så lækker. Nå, vi går videre til næste spørgsmål.